Godmorgen. Klokken er nu 7:15 om morgenen. Det kan I selvfølgelig ikke se, for det er spejlmandet. Og jeg er lidt snottet, som I også godt kan høre. Det er rigtig slemt faktisk. Men projekt begynder. Sebastian, hvad er projektet? Det er, at jeg prøver at blogge mit liv som FTB'er, film- og tv-produktionstekniker, som bor alene her i København. Oh my god, jeg skal ned og tage noget morgenmad nu. Jeg snotter og sådan noget, men jeg håber, I vil nyde den her video. Det bliver lidt sådan en intro-video på en måde, for jeg skal introducere lidt mig selv og hvad den her serie kommer til at gå ud på. Jeg vil gerne filme lidt af min hverdag. Og så håber jeg, at vi er nede lidt. Lad os se, hvordan det bliver. Så lad os komme ned og få noget morgenmad. Ja. Og det er min ven, Magnus. Vi er i gang med at tage en lækker morgenmad. Han spiser fucking meget. Så tager bare noget brød, smør og så lidt tefær fucking lidt i halsen. Nå, jeg vil lige spise noget morgenmad. Jeg er okay. Ved du hvad for mig? Så jeg får lige spise noget morgenmad. Og så skal vi til Øster. Let's go! Hej, så har jeg selvfølgelig fået risapapir, og vi skal bare bruge det til at lave skulptur i dag, og det er bare så lækkert. Vi skal lave skulptur, ikke? Ja. Ved vi, hvad vi laver? Nej. Men vi gør det anyways. Har du lavet din skitse overhovedet? Nej. Ved du overhovedet, hvordan det skal se ud? Ja, det sådan skal være sådan en krabbe på en måde, eller sådan en æderkrab. Det er alt for ambitiøst, det der. Så kan man ligesom have det ham sådan lidt, så kan man kigge på mig. Det er dem, jeg kunne, hvis man gerne vil. Du blev kørt ned. Okay, i fredags jeg havde lige fremlagt her for Anders. Ja. Så kører jeg på mit knald. La. Så er en dame, der kørte ind i mig. Så ligger jeg nede på jorden. Og så skal hun skubbe mig ud, og hun... Nå, så kommer der... Du vil ikke komme noget til. Ja, det gjorde jeg. Jeg haltede hele weekenden. Det er så godt, det blev fint. Jeg skal komme til at sidde herinde. Det skal være rimelig nice. Så skal den hænge. Så jeg tror, det kommer til at blive en god lytkultur. Jeg bare siger... Hej Sebastian. Du forstår min blog, man. Jeg vil også være med. Yay! Okay, kom ind. Så har jeg stået der varmt den her hele dagen, så det var fucking kedeligt. 16 kroner! 16 kroner! 16 kroner! Ja, altså, jeg har ikke forstået den reference, så er det fordi, at faktisk Kondi nede i kantinen er enormt dyr. Awesome. Hvad er det, vi skal have bagefter, Bertram? Hvad... Nå, altså efter pausen? Ja. Jo, efter pausen, så har vi dansk med Jette, tror jeg. Nej, vi har klassens team. Efter pausen, der har vi klassens team med Anders. Og det bliver sgu hyggeligt. Anders, han er the man. Vi har lige fået fri, så det er fucking nice. Det er lidt underligt at logge, det har jeg ikke gjort før. Hej Niklas. Stop med at kigge sådan på mig. Jeg kan have noget at sige, det jeg skal sige. Man kan bare se min pande. Ej, lad lige sådan længere ned. Jeg kan stadig kun se min pande. Okay, nu skal jeg hjem. Ja, på vej hjem. Vi lavede ikke så meget af. Vi lavede skulptur, og så... Ja, og så havde vi klassens team, hvor vi snakker om nogle ting, og så er trivsel og sådan noget. Og så, jo, når vi kommer hjem, så skal vi gøre hovedrengøring, og så skal vi søge nogle lærepladser. Eller, nej, ikke lærepladser, praktikpladser til uge 41. Han går lige og blogger. Jeg
står... Det, Og det her er Sebastian, og han er en super fed fyr. Jeg er så kommet hjem nu, og jeg sagde her i morges, at jeg ville lave den intro-video. Jeg håber, jeg har været lidt mere intro. Sådan med venner laver sådan lidt viste der. Dagen er slet ikke om det nu. En stor ting er at være elev som film- og tv-produktionstekniker. Det er, at du også virkelig tager selv meget ansvar for din egen succes. Så for i dag, så lavede vi jo ikke så meget sådan rigtigt. Vi var meget det kreative i dag. Vi lavede skulpturer, og så snakkede vi sådan om... I klassens team snakkede vi om sådan sundhed og søvnrytmer og sådan noget og døgnting. Det var sådan lidt det, vi lavede i dag. Det var en kort dag, så nu har jeg tænkt mig at sidde lidt og arbejde lidt på at ringe lidt rundt for at se og høre, om jeg kunne få en praktikplads i EU 41 var det. I EU 41 skal jeg have fundet en praktikplads som FTP. Det er Lars. Hej Lars, du snakker med Sebastian. Hej Sebastian. Nu skal du høre, jeg ringede, fordi at jeg går på Next Film- og TV-produktionsteknikeruddannelsen her i København. Og vi var i gang med at kigge efter VFU-pladser eller praktikpladser sådan, rundt omkring. Og så fandt jeg over din, jeg kan se, Thin Green Line Productions. Altså, jeg kan godt lide det, I laver. Jeg kan godt lide sådan noget historie, og jeg har også selv været medvirket i noget, så... Hovedspørgsmålet bliver så bare sådan, om I kunne være interesseret i at få en elev i praktik i en uge i uge 41 som FTP. Bare i en uge. Hvorfor kun i en uge? Er I begyndt at kun at komme ud? Altså ja, fordi vores faste har jeg jo helt til 2025 august. Men hvorfor kommer I ud bare i en uge nu? Jeg går på grundforløb 1, så jeg tror det er fordi, at folk for ligesom at få sende eleverne ud, for ligesom at få forstå, hvordan branchen overhovedet fungerer, inden det går ud på grundforløb 2. Men nu har jeg lavet film i 2 år, så jeg er rimelig bevidst over, hvad jeg skal. Men og så når vi efter grundforløb 1, så går vi på grundforløb 2, og så får vi det, der hedder en læreplads. Det er så der, hvor man er der i lang tid. Ja, okay, det er jeg med på, Altså, det er ikke, jeg skal lige se, hvem der ligesom er på arbejde i den uge, og du ikke bare sidder og keder dig sammen med mig, og der er noget. Men hvad interesserer du dig for? Altså, er det post, eller er det filmoptagelser, eller er det fiktion, eller er det reportage, eller hvad er dine? Hvad er det, du synes var spændende, der kunne røres ved? Det er jo sådan langt fra det hele, jeg kan tilbyde. Nej, altså jeg har jo lavet lidt det hele. Jeg har lavet nogle kortfilm før og sådan noget. Og jeg har ærligt talt, synes jeg, sådan, hele processen har været fed. Altså, jeg har også skrevet mit eget script og sådan noget, så hele det der med bare at lave film er fedt. Jeg har også fået ud at filme det. Det synes jeg også, det er selvfølgelig det fedeste, synes jeg, at være ude og filme det. Ja. Men alt andet synes jeg også er mega spændende og mega lærerigt. Jeg ved sgu ikke, der er nok ikke en vis genre af film, som jeg interesserer mig kun for. Jeg synes, det er mere det der med at komme ud og fortælle historier, jeg synes er spændende. Ja. Men det er jo også det, der er også det med at fortælle historier, når man sådan har sådan noget reportage, hvor det ikke er fiktion, men hvor det er reportage med en vært, eller med nogen, der ligesom er ude og vise noget frem, og sådan noget. Har du også lavet noget af det, eller interesse for det? Jeg har mega meget interesse for det. Danmarks historien synes jeg var mega fed, da jeg så det med mine forældre. Det var også så sjovt. Det var virkelig fedt. Og så har jeg arbejdet med DR på et projekt, der hed Et sted, to verdener. Det var sådan halvreportageagtigt, hvor man fortalte om det, der skete på Stevnsfortet under den kolde krig. Så jeg vil sige, at jeg har rigtig meget interesse inden for historien. Det du nævner, der er der jo, når du siger halv reportage, det er jo så fordi den anden halvdel, det er sådan nogle fiktionsrekonstruktioner. Ja, præcis. Og det er jo sjældent, vi laver dem. Vi laver nogle af vores programmer er sådan nogle, men vi har også for eksempel, altså vi også vil lave en reportageserie om forskere, der forsker med dyr her i Danmark. Der er der intet fiktion. Det er billeder af natur
natur og dyrene i nærbilleder og lidt større billeder, og så er det en vært, der er ude og se noget og opleve noget. Så det er jo sådan det, vi nok sidder i posten med her omkring uge 41. Men der vil der ikke være noget fiktion inde. Ja, det lyder jeg altså. Ja. Ja, hvad tænker du om sådan noget? Altså, jeg synes, det lyder mega fedt. Altså, bare altså sådan, jeg kan godt lide det. Altså, jeg har ikke noget imod det. Jeg synes, det er cool nok, og jeg synes, det er spændende. Ja. Ja. Men altså, jeg kan lige kigge i kalenderen, men jeg tror godt, der kunne, altså, der kunne være noget at sætte dig til, så du lidt kunne prøve at til os. Vi er jo ikke så mange. Nogle af dagene, der er det bare mig, der sidder, ellers så er vi 2. Og i gang med 4, når vi holder møde, så det er jo ikke så kæmpe stort et sted, skal du tænke over. Nej, det er jeg ikke med på. Men hvordan gør man herfra? Skal du sende mig lige en mail med en skriftlig ansøgning, så jeg kan sige ja tak, eller nej tak, eller skal du ud og sende personligt, inden man beslutter sådan noget? Altså, det kommer helt an på, hvad du føler. Jeg kan godt sende en mail med mit CV og selvportræt og ansøgning og hele muligheden. Men vi kan også mødes et sted. Det har jeg også helt fint med. Ja, altså jeg tænker, fra en uge vil jeg godt have det fint, men du bare lige sende det, hvem du var, så kan vi snakke i telefon, men hvis du går og keder dig, skal du være velkommen til at komme forbi på et tidspunkt inden. Det kunne måske også være meget rart for dig, så du vidste, hvad det ligesom var for noget. Men jeg tjekker lige uge 41, mens du sender din mail, og så vender jeg sådan endelig tilbage med, om det kan lade sig gøre. Ja. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Super. Du ringer bare, hvis det er. Ja. Tak for det. Det er jo efter en ved. Ja, det så gør er det vigtigt at vide. Send det til mig. Det gør vi. Super. Tak for det. Hej. Hej Sebastian, hej. Yes! Det startede måske ikke også, men det der er den bedste samtale, jeg har haft med nogen sådan overhovedet. Jeg har aldrig haft, hvor de sådan spørger ind til, hvad jeg vil. Sådan. Det kind of throw mig off lidt, men på en god måde, you know. Green line, ikke også? Yes. Jeg vil sige, det var sådan set det, vi har fået søgt 2 steder, og en af dem har vi på et tilfælde svar. Green line fanger virkelig min interesse, fordi det der med, at han spørger mig, hvad kunne du være interesseret i at lave? Jeg blev helt målløs. Jeg havde virkelig svært ved at finde på noget at sige, eller ikke finde på noget at sådan formulere ordene, for jeg var sådan helt chokeret næsten. Han spørger, hvad jeg vil lave. Fordi de fleste gange, jeg ringede til folk, de har været sådan, hvad vil du? Kan jeg være elev hos jer, så i en uge i praktik? Så det er informationer, og så har jeg ikke hørt fra dem igen. That's basically it. Fedt. Jeg tænker bare, at jeg sætter det på en montage, der er et eller andet sted, og så speeder vi op. Ja. Johnny got a job, so we had to hit the city. He moved away from home, though we didn't wanna do it, yeah. Happy where he was, but he did it for the money. So he packed his bags, but now he hasn't stopped running. So many people suffering. Well, så har vi fået gjort rent. Så rimelig pænt ud som altid. Meget nice. Så skal noget med det her, og så toilettet med. Ja, så fint. Det var nok det. Derfor den her video, jeg går ned nu og noget med tingene, og så tror jeg, der er noget aften, så må jeg også spise lidt der, og så vil jeg sidde og redigere den her video. Men som sagt, du skal like, subscribe, det hjælper mig virkelig meget til at have lyst til at lave mere og sådan noget der. Thank you. Og så ses vi vel i morgen. Find ud af, hvad vi skal der. I må gerne give nogle tips på, hvordan jeg skal bakke og ting og sager. Bare det. Men tak fordi I i hvert fald så meget så langt hertil. Det er jeg mega glad for. Så farvel.